Someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back.
I'm sick of being cautious. I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal. Og hvis tallene fortsat er stabile og fornuftige i de næste 2 uger, så vil regeringen begynde på en gradvis, stille og kontrolleret åbning af vores samfund igen på den anden side af påske. Men Emil, det var jo altså en besked, der ikke kom uden forbehold. Jeg vil også være ærlig over for jer alle sammen og allerede nu sige, at hvis vi ikke lykkes i løbet af de næste 2 uger, hvis tallene begynder at stige voldsomt, hvis vi kan se, at danskerne begynder at samles indenfor eller udenfor, lad være med at holde afstand til hinanden, så kan vi ikke åbne Danmark stille og roligt op igen.